undersøgelsen der. Vi fik udleveret 5 forskellige ukendte stoffer, og gennem en masse prøver eller forsøg har vi skulle identificere de her ukendte stoffer og sådan finde ud af, hvilke der var hvilke. Vi har lavet et lille sådan flowmap over fremgangsmetoden, hvordan vi ligesom fandt frem til, hvilket stof der var hvilke. Vi startede med at få udleveret de her 5 stoffer, hvor vi med det samme målte pH'en af stofferne, fordi at vi ved godt, hvilke stoffer vi arbejder med, vi ved bare ikke, hvilke af de prøver, vi har fået, der er de bestemte stoffer. Så vi måler pH med det samme, og 2 af stofferne har en basisk pH-værdi og en sur pH-værdi, og alle de andre er neutrale, så vi kan hurtigt udelukke amin og carboxylsyren, fordi de er de eneste 2, som ligesom bonger ud på den der pH-test i hver deres ender af spektrummet. Derefter tog vi de 3 stoffer, som havde en neutral pH-værdi, og udførte en 2,4 DNP-test, som tester for aldehyder og ketoner, og dermed kunne vi ligesom udelukke alkoholen, og fordi den testede negativ i den test. Og så hoppede vi videre til felingsprøven for at separere aldehyden og ketonen, fordi felingsprøve kan kun reagere med aldehyd og ingen keton. Ja. Det første test, som sagt, var pH-testen, hvor vi forventede 3 resultater. Et positivt resultat, et negativt resultat og et neutralt resultat i forhold til pH ligesom. Amin, det er en enormt stærk base, så den bongede ligesom ud som basisk, som man kan se på pH eller sådan prøve nummer 5, at den ligger op i de der 13-14 pH. Og så carboxylsyre, den er den helt anden ende af spektrummet, det er en stærk syre, så den skulle gerne bonge ud ned mod de der 1-0 pH, og det gjorde den så også. Det var prøve nummer 2, der lå der. Alle de andre sådan ligger omkring mellem 4 og 8 eller 9. Sådan, de har hint af lidt syre, hint af lidt base, men sådan, det er ikke, altså de ligger ikke i separate ender af spektrum, ligesom carboxylsyre og amin, så det er de 2, vi ligesom kan udelukke. Ja. Så bare lige for at vide os sikre på, at det var carboxylsyre, vi havde fingrene i, så udførte vi en test for carboxylsyre. Der skete ligesom en substitutionsreaktion, hvor natrium ligesom erstattede hydrogenet på carboxylsyren, og dermed får vi vand og CO2 og salt ud af det. Og det kan vi meget klart se i testen, at vi får dannet CO2, fordi den bobler rimelig hæftigt, hvilket ligesom er sådan den normale reaktion på CO2 i et system. Og grunden til, at det her sker, det er fordi, at stofferne ligesom søger hen på deres mest stabile former, så den vil gerne danne CO2 og vand, i stedet for det alternativ ligesom. Stiller, vil du tage? Ja, så kan jeg sige lidt om, hvad en positiv permanganat-test er. Det var noget, vi gjorde for at separere for den tester positiv for aldehyder, alkoholer, og ikke tester positiv for aldehyder og ketoner. Så vi starter med at tage vores 3 prøver og blande noget kaliumpermanganat i. Det laver så den her permanganat-ion, som er lilla, når den ligesom kommer i opløsning. Og når den reagerer med en alkohol, så danner den mangan 2-ioner, som er brune, altså det er brunsten. Så derfor kan vi se, at den i midten er alkohol, fordi den er blevet brun og ikke længere er lilla. Ja. Ja. Så
udførte vi også den der 2,4 DNP-test, som ligesom bonger ud positivt for aldehyder og ketoner. Og det er fordi, at de her, nu hvis jeg lige kommer hen til reaktionsskemaet, at det, der ligesom sker i reaktionen, det er, at vores aldehyd og keton ligesom binder sig fast, og så laver det faktisk en hydroson, eller sådan noget, der minder stærkt om, som har en gullig farve. Så resultatet er, at reaktionen bliver sådan stærkt tisgul, hvis den er positiv ligesom. Reaktionen her er også en kondensationsreaktion. Det kan vi se, hvordan de her to store molekyler ligesom går sammen og danner et større molekyle, og så ender det med at være kondens i form af et mindre molekyle, som sådan side produkt vel. Vi udførte også derefter en fældningsprøve for at bedømme, hvilken der er en aldehyd og hvilken der er en keton. Fældningsprøven det er en redoxreaktion, og den fungerer ligesom sådan, at ketonet ikke kan reagere, fordi at ketoner har en carbonkæde på hver side, og det gør, at det der hydrogen ligesom ikke kan, altså ketonen kan ikke reagere, fordi at det her H ikke kan erstattes ligesom, fordi det eksisterer ikke, men aldehyden har det her H, der ligesom skal til for at bonge ud med en positiv reaktion. Ja. Ja, vi har også det her reaktionsskema eller reaktionsligning her, som er et eksempel på en positiv test med en aldehyd. Og der kan vi ligesom se, at der er den her hydrogen til rådighed, men så fordi det er en basisk opløsning med de her OH eller hydroxidioner, så kan der binde sig endnu et oxygen på. Ja, som der ikke ville kunne, hvis det var en keton, fordi der ville være carbon på i stedet for. Ja, og så nede i den her positive fældingsprøve. Er du gået videre, Islam? Ja. Der er ligesom lavet et reaktionsskema for, hvordan den vil se ud i vores tilfælde, og vores resultater ude til venstre. Vi kan ligesom se det i en basisk opløsning, fordi vi har nogle hydroxidioner. Så har vi vores aldehyd, og så de her cover-2-ioner. Og så når det reagerer, så får vi sådan, altså det er H-dobbeltbindingen. Nej, ikke noget med dobbeltbinding. H'et bliver kastet væk, og der bliver kastet et oxygen på. Kobberionerne finder sig sammen med et andet oxygen, og danner de her kobber 1 oxid, dikobber 1 oxid, tror jeg det hedder. Og det er det røde, vi kan se over i den venstre prøve i reagensglas 3. Hvorimod de her cover 2-ioner bare er blå, så de her cover 1 oxid er røde. Ja, og så bliver der også dannet noget vand, men det er lidt irrelevant. Det er ikke noget, man kan se. Ja, så har vi en positiv tolerance-test, hvor vi, det er også for en aldehyd. Den her, den tror jeg egentlig ikke, vi lavede, men for din skyld, Karin, så har vi lavet det her reaktionsskema, hvor vi har en aldehyd, så har vi det her kompleks, altså der er ikke delreaktioner med inde i det her, så den der sølv, ammoniak, tror jeg det hedder, findes kun i et kort stykke tid. Men det egentlig gør, det er, at i en basisk opløsning, så får vi ligesom dannet det her, så får vi dannet en carboxylsyre, så får vi dannet elemental sølv,
altså som laver det her sølvspejl i en positiv test, får vi dannet to ammonier, ammoniak og noget vand. Ja, og det er en positiv test, det er egentlig bare, at der bliver dannet det her elementariske sølv, som danner det her sølvspejl, som vi kan se. Og så til sidst, så har vi skulle afstemme en redoxreaktion. Der har jeg taget reaktionen for permanganat og afstemt den. Så først så aflæser vi ligesom ændringen af elektronegativitet ved carbon og mangan. Carbon går fra en ladning af -1 til +1, altså en ændring på 2. Og mangan går fra +7 til +2. Det vil så sige, at det er de koefficienter, vi skal ligesom proppe på hver side, så vi får to, en koefficient på 2 på alle molekyler, der indeholder mangan, og en koefficient på 5 på alle, der indeholder carbon. Ja, så tæller vi ladninger efter det. På venstre side, før vi er afstemt, der har vi en ladning på -2, og på højre side har vi en på +4. Derfor skal vi ligesom have opvejet, det er så ladningen er den samme på hver side. Det er derfor, vi så har proppet 6 hydroner på venstre side, fordi så er ladningen lige stor på begge sider. Efter det, så tæller vi hydrogener og oxygener, og der mangler vi så 16 H'er på højre side, og 8 O'er, så derfor smider vi 8 H2O ind på højre side, for ligesom at afstande reaktionsskemaet. Ja, Ja. så vores konklusion er bare det her. Og det er altså det er et resultat af alle de forsøg, vi har lavet selvfølgelig. Vi startede med, som det der flowskema viste, lynhurtigt at få udelukket carboxylsyre og amin som prøve 2 og 5, hvor vi derefter fik smækket et navn på vores alkohol, og fik sagt, at det var prøve 1, som resultat af, at den bongede ud som negativ på vores 2,4 DNP test, og så lavede vi en separation i aldehyden og ketonen ved vores fælingsprøve, og fandt ud af, at det var henholdsvis stof 3 og 4. Så ja, det er konklusionen på vores identifikation.